Onsdag deltog to hold elever fra Ertsø Fællesskole afdeling Bygaden i Danish Entrepreneurship i Messe C. Det er jo fordi, de er gået videre fra lokalfinalen, som vi har afholdt på Exercerhuset. Og så er det jo de seks bedste, der er gået videre, og derblandt er der så nogen ude fra Bygaden, der går videre. Hvorfor beskæftiger I jer overhovedet med den slags projekter i skolen? Jeg synes, det er vigtigt, at vi arbejder med innovation, da det er det, vi skal leve af i fremtiden. Og så synes jeg, det er fedt at arbejde med nogle meningsfulde, problemløsende opgaver, fordi det giver mening for eleverne, fordi det er deres idé og deres produkter, der bliver lavet. Så giver de gerne lige lidt mere, når det er deres eget. Mikkel, hvad er det for et projekt, I har lavet? Det er, at vi skal samle plastik fra havet, havne, og så vi skal 3D-printe vindmøller ud af det. Har I prøvet det i virkeligheden, Marcel? Ja, vi har 3D-printet sådan en her lille vindmølle, en slags prototype. Den er ret stabil, altså, fordi der er også noget med strukturen inde i. Det er, nu skal jeg lige se, det er den her. Er det ikke den der, Magnus, der har brugt? Den her. Og det er det er samme struktur, som der er inde i folks knogler. Og den her, den er printet med. Så den er rigtig stabil. Kasper, hvordan får man fat i alt det plastik ude i havet? Det kan man gøre med store containerbåde, som der allerede er derude, eller robotter, så man ikke behøver at betale andre folk for at komme derud hele tiden og igen og igen. Og der er stadig store skraldøer, som der er der over hele næsten i verden, og der er bare tons og tons af plastik. Mikkel, hvordan fik I den idé? Det var Kasper, der fik den idé. Jeg var der ikke den første dag, så det kan han nok svare på. Det her med Kasper, se dig igen så. Hvordan fik du den idé? Det er fordi, at jeg tænkte bare på, at min ven, han godt kan lide at 3D-printe ting. Og jeg tænkte noget, der kunne hjælpe verden, og der er jo som meget, meget plastik i havet, og det dræber dyr, det ødelægger klimaet, ikke godt. Og også med vindmøller. Normalt så over i Danmark alene, så er det ved 2050, så er det, at der vil være 43 millioner tons af vindmøller gravet ned i Danmark alene. Og det er et alvorligt nummer meget. Det er derfor, vores projekt også stadig er godt. Magnus, hvornår skal I pitche? Jamen, vi skal pitche her kl. 12 til 13 for cirka 3 dommer, og så prøver bare at se, hvor godt det går. Mikkel, er det bedre at lave sådan nogle projekter, end at sidde i almindelig klasseundervisning? Ja, det synes jeg, det er. Også fordi det hjælper naturen og skaber energi til fattige lande, for eksempel, eller hvad man vil bruge det til. Sonja, hvad er det for et projekt, I har gang i? Vi har valgt at lave en sang til indeklokken. Ja. Og Karoline, hvad skal den sang bruges til? Den skal bruges til unge, som går i skole, for at få bedre energi til at komme ind til time igen efter frikvarteret. Bella, hvordan fandt I på den idé? Vi sad og snakkede om, hvordan vi selv havde det, og så undersøgte vi, hvordan eller hvad musik gjorde ved hjernen. Og det blev man gladere af. Lønne, hvad gør musik så ved hjernen? Jamen altså, det kan jeg fortælle dig. Det udløser nogle reaktioner i hjernens belønningssystem, som gør, at vi oplever nydelse, når man hører musik. Har I allerede haft mulighed for at afprøve den på nogen, der måske ikke har haft det så godt i skolen? Vi har faktisk lavet det på vores egen skole, hvor det har vist, at 83% af eleverne synes, at det var en god idé og havde meget mere energi til at komme til time igen. Udover at jeg jo er lærer ude på Bygaden, så er jeg også teknologirådgiver nede på Bylovs Makerspace, og det vil sige, at jeg underviser også i, hvordan vi kan inddrage teknologierne på en meningsfuld måde. Så eleverne, de lærer at 3D-printe, laserkort, de lærer at lave t-shirts med print på, lave plakater, programmere og meget mere. Så på den måde kan de inddrage det i deres pitch, der hvor det giver mening. Er det en måde at kombinere, skal vi sige, den teoretiske klasseundervisning med praktisk erfaring? Det er det i hvert fald. Altså, det er også kaos. Jeg ved, mange af mine kolleger synes også, fuha, når vi starter op, hvor ender vi henne? Fordi det er svært at vide, men det giver bare så meget mening, når vi står og hører eleverne pitch, så kan vi jo se, hold da op, og har de lært meget. I stedet for noget røv til bink også godt i gang med, men for eleverne, der er det fedt, at deres læring kommer i spil på den her måde.